Nej, alle mine planter dør. Insekter, svampe og ukrudtssygdomme. Jeg har en idé. Jeg hedder Gunnar Andreasen og jeg er civilingeniør. Jeg har grundlagt en multinational kemisk virksomhed her i 1938, og den hedder Cheminova. Men Gunnars produktion den medførte fiskedød og drikkevandsforureninger i Roskilde Fjord. Hvad? Så rykker vi bare fabrikken til Rønland. Nu har vi hørt fra Gunnar, men for at få lidt baggrundshistorie, så startede Cheminova med at producere rustbeskyttelsesmidler. Men i 2. verdenskrig så blev det svært at skaffe materialer, så de begyndte at lave erstatningsmidler, som f.eks. sukkererstatning og fortynding til maling og lak. Okay. Efter krigen producerede de hovedsageligt plantebeskyttelsesmidler, som blev solgt rundt til hele verden. Ej, dejligt! Den planter gror! Cheminova var en god virksomhed, men selvom virksomheden havde fået lov til at udvaske stoffer i havet, overskred de grænsen. Og det resulterede i fiske- og fugledød, hvilket var et kæmpe problem. Desuden eksporterede de også giftige insektmidler til udviklingslande, hvilket var forbudt både i USA og Europa. Cheminova er nu overtaget af den amerikanske FMC Corporation, og de har nu skiftet navn til FMC Rønland. Det skete, fordi vi blev opdaget i at udlede pesticider og PFAS, også kendt som evighedskemikalier. Nu produceres der primært landbrugskemikalier i form af sprøjtemidler, hvilket ikke overskrider grænsen.